Pålidelige unge, vi deler jakker, ja, børnenatten, kemien snakker. Følelsen går imponeret, drømmeverden, undervurderet, gav din for hjernen. Jeg ved om drømmen sig selv er rigeligt, ringer til mig selv, giver mig en mening. Hjernen vinder, snart bliver jeg ældre, ja, frugten sminder, juicen jeg hælder. Tager en tår, besøger munden, to gange om måneden, krystalvæske til munden. Tror fast på, at jeg aldrig bliver bosat, tror fast, eller bliver nogensinde modsat. Spørgsmålet falder ned til mig, svaret får mig op, når der ingen problemer. Oh yeah, livet er lavet af øjeblikke som dette, må aldrig glemme. Oh yeah, kommer ikke tilbage, så gør hvad jeg ville, før det vil ende. Får man hjertet det dybtegående, får man cirkel det dybt kunne få det.